sjov, når hun får munden på glid. Hun er enke efter en cykelsmed, som fik sig en skæbne så krank, at dø i en septic tank. I stedet for at ringe en pigtud op, den må en falsk, da man fik en prop, så ville han ordne det selv. Så ville han ordne det selv. Men cykelsmiden havde ikke forstand på lukker og faldstammer og gas og vand. Han kom med sin lappegrej og svømmede møder med svej. Med brille og snorkel på og levende. Bad account.